en plads til alle. Jeg vil også sige, at det er meget blandet niveau. Der er nogen, der er virkelig gode, og så er der også andre, der ikke er super gode, men vi passer alle sammen godt sammen. Ja, altså der er nogen, der kommer for at virkelig spille fodbold, og så er nogen, der kommer bare for at hygge og have det sjovt. Ja. Og sådan, der er plads til begge dele. Sådan også, hvis de alle er ret gode til at komme fra alle, og stemme der bare har hyggeligt, og bare for at have det sjovt. Altså også sådan, så nogle gange så er træning også lidt mere hyggeligt, for at vi også kan være alle med. Mandagen laver vi stationstræning med Thomas og Sobaya og så Christiane, hvor vi sådan kører i tre stationer. Og om tirsdagen kører vi meget på Goal Station. Jeg kan rigtig godt lide Goal Station. Det synes jeg er nice, fordi der er sådan, man spiller meget intensivt, også bare med sig selv, og sådan rykker sin egen rekorder rigtig meget. Man kan jo se, at man sætter sig på pasninger og så overblik for sig. Altså man kan mærke det i kampen, at man rykker sig. Også det der med, altså her, hvis man skal ramme to bander, det der med lys og sådan noget, så kan man mærke i kampen, at det har gjort en forskel. Jeg gjorde det egentlig, fordi jeg kendte nogle flere sådan rundt omkring, som havde gået her, og jeg synes bare, det var virkelig spændende. Og så har man kun hørt godt om det, også for trænernes skyld. Jeg har ligesom selv indblik i, hvordan det er at være eliteholdet. Jeg er glad for det. Det er også. Ja, fordi jeg, noget af det, jeg godt kunne lide, det var at lave plads til alle niveauer, og det synes jeg bestemt, der er.